Walking lunges, eller udfaldsskridt, det er en basisøvelse til underkroppen, hvor man går frem med dybe skridt, typisk mens man bærer på en vægt. Det ben, man sætter frem, træner i princippet de samme muskler, som et squat gør. Det vil sige, at jo længere frem foden kommer, jo mere er det ballen, man træner, og jo længere foden er ind under hoften, jo mere er det forlovet, man træner. Det bagerste ben til gengæld, der strækkes hoftebøjerne. Samtidig med, så arbejder der en masse muskler omkring hoften og ryggen på at stabilisere sideværts. Walking lunges er en type øvelse, der egner sig bedre til at lave udmattelse, end til at træne tungt.